Kan jeg få lidt match måske? Ja, ja, ja. Oh. Jesus Christ, jeg kommer til at eksplodere mig selv. Det er godt, det er godt. Jeg skulle give match, og så var jeg på min RPG, så da jeg trykker, så kommer jeg til at dobbeltklik. Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi Manufi, og ja, vi spiller egentlig bare, og som I kan se, så gik det lidt galt. For det der, hvis jeg husker det, så burde det være sådan en klip i starten, hvor man lige kan se Nufi simpelthen sprænge selv luft med RPG. Og det skete faktisk to gange. Det er jo heldigt, men ja, sådan er det. Det var meget, det var, altså, i øjeblikket der var det utroligt, utroligt sjovt. Også at vi tabte spillet på grund af det, det er sådan lidt lige meget. Jeg synes, det var herregrineren. Så det får nogle klips af her. Men vi får de klips, kode kønne ind i itemshoppen. Og selvom itemshoppen lige nu er lidt kedelig. Der er ham her. Overvejlede at købe ham. Backblinge er her cute. Men jeg har den anden fisk. Så jeg tænker, at det må være fint. Altså, det er ikke noget andet specielt her. Nej. Nå, lad os komme i gang med videoen. Hey, de sidder her. Hvor fanden hvor sidder han inde? Han sidder på lampen. Ej, den havde jeg uden bare ikke lige regnet med. Det er på lampen! Den havde jeg ikke regnet med. Ej, jeg vil få dem begge to. Hvor meget HP er han? Han er 22. Når du fik... Når de sidder på hver deres lampe? Ja, ja. Jeg har slet ikke set dem fra den vinkel, da jeg kom ind. What the fuck? Wow, 300 IQ. Ja, det, den er snedig, den der. Den har jeg ikke set før. Og 10 IQ for dig, Kim. Ja, ja. Det er faktisk... Ja, ej, det var lidt sneaky, det der. Ja. Medkits. Hvad ved de? Så kan han måske skyde mig. Nå, kigger du dem bagefter. Dream around. Nothing I know if I keep you down. Fucking hell. Bare så lidt. Jeg savner kælderen her. Ja. Yeah. Ja, Sorley var også lidt bedre, dengang de havde. Også i det blå. Det var jo det bedste hus i Sorley, nu er det lort. Der er én kist. Ja, der er én kist i Sorley. Ikke Sorley, det blå hus. En nok. Han ramte et skud. Oh, ham dernede, han har givet rigtig meget. Blum virker ikke på ham. Åh, oh, nice. Gerne RPG. Han lige reloader den. Der er ikke mere, jeg skulle bygge der. Lige, han reloader sin RPG. Det er så åndssigt, at han kan RPG også foran. Det er så OP. Han har en reloader. Vælger lige to. Vælger bare en. Åh, oh, fuck! Fik han den? Noinkes. Du fandt ikke nogen lamaer på vej ned i det her spil nu? Nej, ikke i det her spil. Ja, det er lige en undtagelse. Ja, desværre. Ja, det er sjældent, synes jeg. Ja. Jeg ved ikke, hvor vi skal hen. Lad os sætte til blæsten. Okay, der lander også et drop. du røg igennem træet på min skærm. Det står der stadig. Jamen det gjorde jeg på min. Hvad det? Træet står der stadig. What? You are a wizard, Nufi. Oh, what the heck? Skud den ned. Skud den ned. Ja. Wow. How to waste ammunition. Den der lyd, den forvirrer mig hver gang, for jeg tænker, hvad er det? Og så med et bum bum. Ja, det er sådan en mærkelig eksplosion i forhold til alt muligt andet. Åh, der er nogen i midten. Ja, der er også. Men det tror vi er derovre. Oh. Men. Dang it. Ja. Jeg er ikke i huset. Ej, jeg håber, jeg har mere. Nice. Dog twinks. Twins. Ah! Det der kan godt være et no-scope, synes jeg. I am going for sir. Okay, wait! Han har skrælet ham der. Jeg bliver snipet af nogle andre også. Har du ham der, eller? Jo, det har jeg åbenbart. Ja, jeg popper lige noget mini. Jeg skød i... Ja. At jeg fik ham der, det var imponerende. Jeg tror, jeg venter sådan halvvejs. Så han ikke lige ved... Hvor er han? Han har ramt 28. Han er low. Han er død. Nice. Jeg prøver lige at få noget healing. Yes, yes. Hey, what? Good up, emote. Det var helt lidt timing. Jeg ikke har været trykket på. Hvad til dig? Åh, dig. Han rammer på lidt skjold. Han er skaldet, han er ikke mere skjold. Jeg tager et medkit med til dig. Okay. Eller mig. Det er godt, hvad jeg prøver. Nej. Oh my god, mange mats har han her. Han er død. Nice. Kan jeg få lidt mats måske? Ja, ja, ja. Oh.
Jesus Christ, jeg kommer til at eksplodere mig selv. Det er godt, det er godt. Jeg skulle give match, og så var jeg på min RPG, så da jeg trykker, så kommer til at dobbeltklikke. Nej. Prøv at stoppe min mantrap. Ej, det er selvfølgelig. Fucking... Så du, han havde 0 kill, mand? Ja. Og han... Ja. Han havde 150 HP, så hvis jeg lige var lidt hurtigere, så havde jeg fået med min trap der. Men han nåede bare at skyde mig ind. Jeg dropper dig lige, og så klikker jeg sådan en drop, men så kommer jeg til at, så kommer jeg bare til at dobbeltklikke, og så er det klart, at hvis jeg har en RPG i hånden, så skyder den jo. Ja, det er ret nok. Og så er det en guld RPG. Så er han fucking clown. Jamen, det er satme dumt. Det var faktisk big brain moment, det er ikke rart det, men... Måske var det the biggest of brains moment, faktisk. Okay, skal jeg lige hjælpe dig, Nufi? Ja, den tænker for hurtigt. Ja, nu, så jeg gør det jo, Nufi. Jeg tror, har jeg ikke den også? Nej. Jeg laver den her til mig selv. Okay. Brug dig et spejl. Jeg hedder min mus. Nu har jeg endelig købt ny mus. Jeg har den også. Jeg har skaffet et hold til dig her, Nufi. Så 4 mand er eldanser. Jamen, jeg fortjener det. jeg tror, nu skal vi sådan til at være lidt bekymret nu, fordi... Endgame, nu kan du hverken have en RPG eller en sniper. Ej, det er lort. Det er det simpelthen. Altså, jeg ender med at skulle klare det med bandybaskeringen, fordi det er det eneste, der... Prøv, så kan han da tage fall damage også. Det er rigtigt. Ja. To mand. Der er to. En knocked. Nice. Har man har igen vinduet. Han er low. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har brugt det, jeg har brugt, men jeg har brugt. Oh, you go, girl. Check that booty beach. Ja, der går også et bål hernede ved den der camping-ting længe dernede. Åh, oh, jo. Der er også en lame! I landed salty 100 times. This is what happened. Er vi for en achievement, eller hvad? Gør man det? Ja. Mm. Ikke om. Nej, jeg tænkte bare, at det var sådan... Den video er der bare mange, der har lavet. Med 100 gange? Mm. På det gamle map var det sådan en populær ting. Nå, det er aldrig godt. 85, du havde set. Åh, høj, det er fint. Vent på næsen! Han er hvid. 22 er en arm. En arm. Ham er op, han har givet 60 hvid. Han er hoppet ned nu. Fik du dem begge to? Yes. Oh fuck. De er begge to skaldet ellers. Eat! Åh, ja. What is going on? Jeg siger ikke, jeg har været nede og ligge 3 gange i dag. Det har du. Men så kan jeg også lege helten 3 gange i det her spil. Så det er fint. Mm. Jeg tror også, de har været... Jeg har ikke noget navn på mit map. What? Yep. No naming challenge. No names on map challenge. Yes. Ja, okay, jeg belæser hans ven. Jeg har faktisk nogen. Han får min væg first try. Men når jeg prøver på andre, så skal jeg bruge så mange. Det er ham derovre. Shot dem ned til etage. Jo. Jeg får en sniper. Der er en, der dropper sig selv her. Jeg er knocked. Jeg er sniper 3. Jeg er ked af at sige den. Der ligger en sniper herinde til. Ja, jeg har fået 3 kills. 2 no-scopes og et sniper. What? Ej, det er jo så begge to lige hovedet på mig, men ja. Jeg har en grob på ham, jeg kunne godt have dræbt ham nu, men ja, jeg har prøvet at no-scope ham, men så tænker jeg. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg tænkte. Han er cracked. Ja, han er min trap. Nu skal han bare ned på den, jo. Ja, men jeg havde ikke en shotgun. Sikkerhed først.
Ja, okay, du er lige ved for mig faktisk, for jeg hoppede til Holly, det er lidt uheldigt, men jeg kan godt nå til Salt. Salt, super. Salty. Jeg kan godt nå til Salt. Salt. Fuck! Ja, der er to forskellige hold, tror jeg. Ah! Åh, jeg skulle no-scope ham, det var ikke meningen. Kæft, han dårlig ham der. Tak. Nå, du husker. Det kan du sige. Ja, okay. Prøv, det er ikke det der. Nej, så han masser skjold ham der. Ej, det var jeg ikke havde det der også. Fuck, der er okay, mennesker. Jeg tror, vi har landet Salt for sidste gang. Hvor det? Okay. Har vi det? Klokken ved mig er 0123. Men det er den også ved mig. Der er ikke tidsforskel. Nej, men det er fedt, nogle gange, der sådan... Selvom det er et andet land, du er i. Hold kæft, hold kæft. Det er mere fordi, der er nogle gange, der er ens... Altså, mit Windows, jeg føler aldrig, det passer med tiden. Så jeg er sådan en, der ændrer på det en gang imellem. Men det passer... Jeg ved ikke, hvorfor den ikke passer hele tiden. Så kan man sådan en minut bagud, og det er lidt irriterende. Så jeg ændrer det manuelt. Og det er lidt tid, som jeg har gjort det sidst. Så jeg vidste ikke, om det var præcis det samme med dig. Det er en god historie, Gynne. Ja, tak. Hvor er du så hen, som ikke er Salt? Åh, oh, jeg kom. Jeg er udskrevet. Oh, eat, der. Okay. Altså, jeg tænker ikke, vi skal buildfight dem i hvert fald. Han bør ved med. Han søger lag, man. I så for... Okay, det var spændende. Ja, jeg har ikke reloadet min sniper til at snipe ham. Åh, oh, det var nu. Jeg har ikke reloadet min SMG, det har jeg ikke havde. Han stormer bare ind. Og så gik han ned også. Han er, ja, det... Så kigger på min SMG, så er jeg kraftigt kunne skubbe ind. Er det en lama? Det er en lama, okay. Okay, men så lander jeg på lamaen, fordi det, jeg fløj langt derind, fordi så er det... Okay. Jeg er også powervending, så det er fint. Ja. Og til dig, værsgo. Gønne, jeg har noget til dig. Ja. Åh, oh, hvorfor kan jeg ikke? Jeg kan ikke. Værsgo. En op på taget der. Nej, det var en brændan. Du havde at se det. Ja. Lige flot. Åh, level 1, 2, 3! Uha! Jeg er 148. Det er ikke et sejt tal. Du ved godt, hvad reglerne er. Den, som fandt den første lama for os, som åbnede den første, åbner også den anden. What? Ah, for nu må jeg godt lande på den. Eller ikke lande på, må jeg godt tage den, fordi nu lander jeg ikke på den. Åh, oh, shit, ja, også. Det er rigtigt. Det er fint. Ja. Jeg smider min sniper. Så giver den selvfølgelig også stabil damage, hvis man lige kan dunke ind i hovedet. Men, ja, eller hvis man lige kan nakke sig selv til sidst. Shut the fuck up. Dreng moment, det her. What are you doing? Jeg står... Men ja, hvor er folk egentlig? Det giver ikke nogen mening. Vi løber rundt midt i den travleste by. Det er det faktisk. Ja. Trods navnet. Det er faktisk rigtigt. Sø, det er ikke en sø. Hvad er en lake egentlig på dansk? Det er ikke en sø, det er ikke en... Det er en sø. Det er, er det en sø? Det er en sø. Der er sådan, du kan godt sige pond. Det er sådan en... Ja, præcis. Det er sådan en lille en. Å. Ja, det er sådan en meget lille sø. Altså en... For eksempel den her nede, den hedder Slopper Pond, hvor den der, tror jeg. Fordi det er sådan en lille... Jeg tror, det er noget større, sådan at gøre. Det lyder også frækt. I har serveret et gode shotgun, det skal jeg. Ja, jeg forgiver lige mig selv igen. Nu, fi. Det har vi snakket om, det der. Til gengæld kan du skyde hurtigt. Det var det, jeg ikke havde. Jeg går op til Timber Tent. Du råber Timber. Better move. You better dance. Lad os få en nat. Vi ikke vil glemme. We won't remember, ikke? Var det godt? Hvad sagde jeg? Vi ikke vil glemme. Og jeg vil ikke huske, super. Ej, det er heldigt, Åh, yeah. Oh, fuck, han... Maniac, mand. Han nok ham den ene her. Han er den inde med mig.
Ah, det er uheldigt. Okay, ja, han har en god sæt lige nu. Men progress, Snuffy. Du RPG'ede ikke dig selv den her gang. We in this. Tested the world is my penis. My penis. Sagde du lige best of both worlds, eller hvad? Nej. Jeg kan ikke huske, hvad jeg sagde nu, men jeg sagde ikke best of both worlds. Nå, okay, hvorfor sidder du, at du sådan... Ja, you get the best of penis. Aha. Hello, et HP, nice. Ja. Jeg er ikke ked. Ej, det er fint. Jeg har ret vinkling bare om det. Er du good for mig? Fish! Det kan jeg ikke bygge der, det er selvfølgelig uheldigt. Jeg kan ikke bygge. Lidt et lort, det er net. Ja, jeg står ved tre. Er der en her med mig? Han vil gerne ind til mig. Få ved mig, tror jeg. Nice. Man skal have mats for at bygge kønne. Jamen det havde jeg også, jeg havde 70 mats. Jeg tror, det er der, det gik galt. Man skal bruge 100 nu efter opdateringen. Nå, okay. Shit, så skulle man farme meget for. 100 materialer for at bygge en væg. Så hvis du er, så hvis du har fuld træ, så kan du bygge en ny væg. Det er voldsomt. Jeg finder lige en gule AUG, det er også lidt voldsomt. Hvad mindre, det er på min PP. Jeg synes, der er meget snak om din PP efterhånden. Jamen, det... Det er så stort samtaleemne, lol. I see what you did there. Okay. Det er simpelthen Nufi og Goofy. Nuf. Off-goff? Nej, okay, det lyder rigtig mærkeligt. 2x30 skjold. Ja, han ramte 30 igen. Joink. Ja, min shotgun-skadring. Hans ven kommer der. I have a good game, yeah. Min shotgun skader ingenting. Jeg har været 32 gange. Jeg har stadig en grå tag. Jeg har en blå en. Vil du bytte? Okay. Men på den anden side, så rammer jeg faktisk godt. Var det den her, der ikke ramte noget? Den, der lå her? Nej, jeg har det er den samme. Jeg har stadig min, der er ikke ramte noget. Så du er Gucci. Okay. Så skift den lige, mand. Men der er ikke andet. Der ligger en ny der. Det er min nye shotgun, det her. Jo. Jeg markerede også den anden bagefter. Jeg lige er den type nu, så går det sådan her. Wow. Sådan det er. Så er du bare en stor toxic behavior. Simpelthen. Oh. Det er også. Ja, åbenbart. Skal være mere toxic, den der. Wait, den auto... Den stokede selv, den der. Det bad jeg den ikke om. Sniper mig i båden. I nokt. Han kommer op over vest, ham der. Ja. Ah, der skulle han altså været ud igen. Nå, 150. Ram 2x videre også. Reload den. Er nokt. Reload den. Reload den. Hvor kommer han til henne? Han kommer dernede. Han er nede i hytten. Vi skal nå droppet. Yes. Bare rolig, Nofi. Eat! We are Gucci, du. No need to worry. Jamen, nu skal jeg lige beslutte mig jo. Nå ja, jeg tager... Nej, okay. Jeg er good. Very nice. Jeg er good. Jeg har ondt i min foot. Nej, det er... Ingen idé, der er ingen her. Oh, fuck. Ej, det er ikke helt det her. Don't be awkward, turtle. Jeg ved ikke, hvor det... Der står... Hvor fanden kom de fra? Jeg blev læst i ryggen af nogle andre. Very nice. Oh shit. Så jeg kan ramme mig åbenbart. Jeg ved ikke hvordan. Hvor mange mats har du egentlig? Ikke så mange. Ah, okay. 600 eller noget. Og jeg har 60. Nå, hvis du okay, droppe mig lidt uden at RPG, sådan. Super. Very nice. Der bygger lige de mest unødvendige ting der. Dang it, jeg prøver lidt at nose-scope ham. Nice. Very nice. Very sneak. Jeg tror det er måske en god idé, vi holder os fra salt, Nufi. Ej, så begiver du dig selv igen, Nufi.
But I'm invincible now. Yeah, det er faktisk rigtigt nok, så det er okay at gøre det nu. Når man har vundet, så må man godt. Og du skulle have is. Ja. Is too!